alle sammen, velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en konfirmationsvideo, og i dag der skal jeg lave en slags do-it-yourself på denne her bog, som er sådan en konfirmationsbog, som jeg har lavet fra da jeg blev konfirmeret. Den her bog, det er en bog, hvor der man samler alle sine minder fra sin dag i, for eksempel billeder, og så kan man også skrive hilsner i den, og alt muligt mærkeligt gøjl. Og så håber jeg egentlig bare, at den her bog kan give jer noget inspiration, fordi jeg synes selv, at det er en genial opfindelse, at man har sådan en bog her til sin konfirmation. Det er bare mega nice, at man til enhver tid kan slå op i den her bog, og så bare finde alle minderne frem igen. Men det eneste, du skal bruge til den her do it yourself faktisk, det er selvfølgelig sådan en bog her, og sådan en bog her, at den kan købes i BogID. Jeg købte i hvert fald min i BogID, men det er godt nok 4 år siden, så jeg ved ikke, om det stadig kan fås. Ellers skal jeg prøve at se, om jeg kan finde noget på internettet, og så skal jeg nok linke det nedenunder. Derudover skal du selvfølgelig bruge en masse billeder fra din dag. Det er selvfølgelig en rigtig god idé, at I tager en masse gode billeder og hyrer eventuelt en fotograf, eller hvis du har en i din familie, der er god til at fotografere, så får dem til at tage nogle ordentlige billeder af dig, fordi du bliver så mega lykkelig af at have nogle gode billeder bagefter. Og tag lige billederne fast med, der skal selvfølgelig bare bruge en lim, og jeg har brugt en sekundlim. Derudover så skal du selvfølgelig også bruge en blyant, og jeg har brugt en sølvtus i den her omgang, fordi jeg synes egentlig bare, det er mega sødt med sådan en sølvskrift. Men lad os egentlig bare tage et kig på, hvad der er i den her bog. Først så vil jeg starte med forsiden, og den her forsiden, det er selvfølgelig en, jeg selv har lavet. Hernede i bunden, der står der konfirmation, men det stod der på den, var jeg købte den. Og så har jeg egentlig bare valgt tre sådan, vertikale, hedder det glodrette billeder, som egentlig bare sådan er billeder af mig. Jeg fik taget de her billeder af en fotograf, og jeg er mega lykkelig over, at jeg ligesom har fået taget de her billeder, fordi jeg synes egentlig bare, at de er mega gode. Men når man så åbner den, så kan man se her, den er kæmpe. Wow. Men på den her side, der er der egentlig bare et billede af mig her efter kirken. Og hvis I kan læse det her op, så er det meget pinligt, for jeg skriver rigtig grimt. Så vi går bare videre. Så på siden efter, der er der egentlig bare sådan en side her med en masse skrift, hvor der først står sådan min konfirmation, og så står der en masse sådan fakta om, hvor jeg holdt den, og hvad dato og så videre, og sådan gæster, og så hernede, så står der så sådan selve festen med, hvad for noget mad vi fik at spise, og så videre, og så videre. Så det er egentlig bare en mere god idé, så man ligesom kan huske det hele. Og så på næste side, der har vi egentlig bare den her side, hvor der står gæster og hvad jeg fik gave. Og så er der sådan en her anden dagen, blå mandag, hvor det var, hvad jeg skrev, hvad det var, jeg lavede på dagen, og hvor vi var henne, og hvad dato det var, og så videre. Og det gode ved den her bog, det er, at man ligesom kan få andre til at skrive i den. Så på min konfirmationsdag, der havde den sådan lidt til at ligge på gavebordet, og så havde jeg sagt til de andre, at I må meget gerne skrive en hilsen deri, fordi det er altid hyggeligt at kunne lise tilbage på, hvad folk de skriver. Så her har jeg egentlig bare holdt en side åben til, at folk kunne skrive en lille hilsen, og det er bare mega sødt. Og så har vi også det på den næste side her. Jeg ved ikke lige, hvorfor folk ikke har skrevet sådan på den her side også, men det gav så mig rig mulighed for at kunne sætte en masse billeder ind her. Og her har jeg egentlig bare et billede af mig og mine veninder, og så da garden kom. Det var bare sådan lidt nogle tilfældige billeder, som var sådan søde. Og hvis man så bladrer endnu en gang, så er der egentlig også bare igen en masse hilsner, og så er der også bare en masse billeder her af mig og alle gæsterne og min storebror og jeg, så det var bare sådan meget tilfældigt. Og så var jeg så heldig, at min far han var den eneste, der sådan havde skrevet på en side, bare sådan for sig selv-agtigt. Så det kunne jeg ligesom udnytte til at putte et billede af ham og jeg ind her, så det er egentlig bare mega sødt. Og så på siden af, der har jeg egentlig bare puttet hans tale ind, og der har jeg faktisk brugt tape til at putte den her tale på med, fordi at men det er måske ikke lige så godt at lige min tale på, for så kan du aldrig få den ud, men med tape, der kan du godt med nødderne få den af. Så det fungerer rigtig godt, synes jeg. Og så har jeg også lavet sådan en agtig side til min mor-agtig, hvor det er, at der er her hendes sang. Hun havde godt nok ikke fået skrevet en, sådan, en hilsen i bogen, men jeg tror, fordi hun havde så travlt den dag. Det gør måske ikke noget. Men her er der egentlig bare hendes sang. Det er selvfølgelig sangen, der står på den anden side. Men jeg synes egentlig bare, det var mega sødt sådan med billederne her på osv. Og så på den anden side, der har jeg et billede sådan af min familie og jeg. Og så min mor og jeg hernede. Så det er egentlig bare mega sødt, synes jeg. Og så siderne efter, der har jeg egentlig bare valgt sådan at sætte en masse billeder ind. Og her først har jeg en masse billeder fra sådan alle sådan sange, der var. Og det har jeg også på den anden side. Ja, det synes jeg egentlig bare var sødt. Og ja, vi havde en masse billeder af det, så synes jeg, det var meget fint at putte i. Og så siderne efter, der har jeg egentlig bare puttet alle sådan sangene i, hvor jeg har tapet dem fast. Og her er først en sang fra min mor og morfar, hvor jeg bare har valgt den op, sådan at man kan se billederne. Det går nok ikke forsiden. Forsiden er her, og så bagsiden her. Men det synes jeg egentlig bare er mega sødt i hvert fald. Og så den anden side her, der har jeg også en sang. Ja, det er egentlig bare en sang bagpå. Jeg synes, det var bare sjovere at have billedet. Det virker mega selvglad, men ups. Men det er egentlig bare en sang fra min fars familie. Vi går i til skridt længere, og der er også sange. Og den første her, det
det her, det er en sang på min moster og onkel og min fætter. Ja, og så er der en masse billeder også inde i den og sådan noget, men den kan jeg ikke lige åbne, fordi jeg satte den fast med tape. Men og så er der også en sang her fra min hund, Miki. What the fuck? Men det er i hvert fald mega hyggeligt at sådan have sin sange klistret ind i bogen, fordi så kan du altid finde dem, og så, ja, altid gode sådan minder og sådan se, hvad folk har skrevet om en og sådan noget. Det er mega sjovt. Og så på siderne efter, der har jeg valgt sådan at putte billeder ind fra kirken-agtigt. Hvor jeg først her har et billede af mig heroppe, der sådan bliver konfirmeret. Og så har jeg et billede her, hvor jeg sådan står og venter på at blive konfirmeret. Måske burde det faktisk have været i omvendt rækkefølge. What the fuck. Men så har jeg et billede her, hvor jeg er på vej ud af kirken sammen med mine to bedste venner, Frederik og Silas. Og det var egentlig bare også mega fint, synes jeg. Og så på siden her efter, der har jeg et billede af min storebror og jeg uden for kirken, hvor jeg har fået en masse roser. Og min bedste ven og jeg, Frederik, også efter kirken. Og så her, det var hjemme i vores indkørsel, hvor min mor havde puttet sådan en sløjfe her på vores bil. Jeg havde egentlig ikke så meget lyst til at blive hentet i en eller anden vild bil, for jeg synes, det var sådan lidt pinligt måske. Men jeg synes egentlig, det var meget sødt med den der sløjfe. Og så efter, der havde jeg en masse billeder her fra det var, jeg fik besøg af Aalborg Garden, der kom og spillede. Og det er egentlig også bare et mega godt minde, synes jeg. Så det skulle selvfølgelig også for evigt i denne her mappe. Og så har jeg valgt at lave sådan to sider med sådan alt muligt, sådan med bordhalløj og bordpynt og mad og så videre. Hvor jeg først har den her side, hvor det er, at jeg har mit sådan bord. Hvad hedder det? Gavebord hedder det. Og så har jeg sådan der, hvor min storebror, mor og far og jeg sad. Og så har jeg egentlig bare her mig, der står og kigger ned på gavebordet. Og så her om bagved har vi sådan egentlig bare bordopstillingen heroppe. Og så har vi sådan, hvad hedder det, bordpynten. Ja. Og så har vi en bare desserten, som var mega lækker. Hurra, du var det bedste. Mm. Og så i næste par sider, der har jeg egentlig bare sådan billeder af alle sådan mine gæster og så videre. Det er måske ikke så interessant. Der mangler godt nok nogle billeder af mine gæster, men det har vi åbenbart ikke fået taget. Så derfor så har jeg egentlig bare puttet dem ind, som vi havde. Og så er vi næsten faktisk nået til vejs ende. Og her har jeg valgt, og jeg laver sådan en side med min klasseagtig. Hvor jeg har et billede her fra kirken, hvor det er med hele min klasse, og jeg sidder lige her i midten. Og prøv lige at lægge mærke til min mega kav fod. ja, og så ved siden af, der har jeg lavet sådan en blå mandagsside, hvor det var, at der er mig her sådan med mit outfit og sådan noget. Og så er der her mig og mine bedste venner, Frederik, Julie, mig og Silas. Og ja, det er egentlig bare en mega hyggelig side, synes jeg. Blå mandag, den var sgu god. Og det allersidste, jeg har lavet, det er sådan en side her, sådan med min invitation og takkekort og sådan bordkort og så videre. Og det synes jeg også bare en mega god idé at lime ind i bogen, fordi det er sådan, det er også en rigtig god idé at gemme. Så det synes jeg egentlig bare er mega fint. Man kunne selvfølgelig også have puttet alle kortene ind fra gæsterne i den her bog, og det var jeg også lige ved at gøre, men jeg havde kun sådan måske sådan 5 sider tilbage eller sådan noget, og så havde jeg ikke rigtig plads til det hele, og så var jeg sådan lidt, ej, det gider jeg egentlig ikke helt. Så jeg har egentlig bare valgt at gemme sådan alle kortene i en kasse ved siden af, men jeg synes egentlig bare sådan, at det er vigtigt, at man får alle sådan billeder og gode minder fra dagen i den her bog, og måske kan skrive lidt til. Det har jeg godt ikke gjort så meget. Men bare at man får skrevet lidt i den, det synes jeg, det betyder alverden. Jeg synes i hvert fald, at den her bog, det er virkelig noget, man skal tænke over, om det er noget for en. Jeg synes i hvert fald, at det er en virkelig god måde at sådan få evig ens dag på. Så jeg håber egentlig bare, at I fandt den her video interessant, og jeg synes, at det var en god idé. Jeg synes i hvert fald selv, det er en god idé, og jeg er mega lykkelig over, at jeg har lavet sådan en bog her. Som sagt, så kan den her bog højst sandsynligt købes i Bog og Idé. Og ellers så vil jeg se, om jeg kan finde et link til en bog på nettet, så jeg skal finde det der. Men ja, jeg synes egentlig bare, at jeg skal få skaffet jer sådan en her bog. Men ja, jeg håber egentlig bare rigtig meget, at jeg kunne lide den her video og fandt noget inspiration i den. Og hvis du skal konfirmeres i år, så håber jeg bare, at du får en mega dejlig dag. Du skal bare nyde den helt vildt. Men ja, giv meget gerne den her video et like, hvis du kunne lide den. Og skriv meget gerne en kommentar til, hvad du synes om den. Og så ses vi bare i næste video. Hej hej!